er godt nok mange, der spørger, hvad der er blevet af Christian og Simone. Vi lever et helt andet liv nu. Ja. Et liv, som jeg ikke kunne have levet, hvis jeg havde åbnet munden. Jeg vil godt kunne give mine børn alle de ting, de drømmer om. Jeg vil gerne have, at den her familie bliver glad igen. Where is the money?